Hej, jeg vil gerne vise jer, hvordan man spiller Minecraft helt fra starten af. Der ligger allerede en del video ud på YouTube om, hvordan man spiller Minecraft, men de fleste er på engelsk, og så er der nogle enkelte få på dansk. Jeg har lært en del ved at se nogle videoer, og det kunne jeg godt tænke mig at dele med nogle andre og give noget for det, jeg har lært. Der er så også en del ting, som jeg har selv fundet ud af senere ved Minecraft, som jeg synes mangler i nogle af videoerne, og dem vil jeg så se, om jeg kan huske at få med her. Men det er så helt fra begyndelsen af, og det er nok for meget nybegynder, det jeg laver til at starte med. Start simpelthen med at gå ind, trykke på single player, trykke create a new world, og den kalder vi bare, hvad man vil. Jeg kalder den her guide til Minecraft. Det er en god idé at give dem et navn, fordi at, hvis de bare alle sammen hedder New World, og man har en sjov en derinde, eller man laver rigtig mange ting, så skal man ind og kigge dem alle sammen efter, for at se, hvad det var for en, det var. Så hvis man kalder dem forskellige navne, det er smart. Vi spiller på Survival. Man kan spille Hardcore, men der har man kun ét liv. Det vil sige, når man dør, så sletter den hele den verden, man har lavet. Kreativ, der har man ikke, der dør man ikke. Man kan flyve rundt, og man har uendelige blocks. Spiller på Survival. Man kan også lave nogle flere options herinde, men det gør vi ikke. Create New World. Lad os se, hvor vi starter ind. Whoops, der var i hvert fald et får, lige når han kunne høre. Jamen, her bor vi. Det første, jeg gør herinde i så Minecraft World, det er, at den her blok her, det er den, vi bliver født på. Eller blev født på. For os lige at starte helt forfra. Man går i Minecraft på W fremad. Bagud på S. Til højre på A. Til venstre på D. Og så kigger man simpelthen rundt med musen op og ned. Og det er også der, man ændrer retning, for vej man vil gå. Hov, der var også nogle høns. Hej høns. Grunden til, at jeg gravede den her op, og måden jeg gjorde det på, det vil jeg vise herovre. Man holder simpelthen krydset hen på det, man vil grave op, og holder venstre mus-tast inde. Og så kan I se, nu har jeg to stykker jord dernede. Og dem tager vi lige nogle flere af. Og I må undskylde, det larmer sådan, så jeg prøver lige at snakke, når jeg ikke graver. Jeg graver lige lidt flere stykker jord op, og så fortæller jeg lige lidt videre. Sådan, det burde være rigtigt. Så sætter jeg lige en her, og det gør jeg ved at trykke på højre musetast med noget i hånden. Så bare gør det med højre, så sker der ikke noget. Nu tager jeg noget jord. Og så hopper jeg op på den. Måden man hopper på, det er på space, samtidig med at man går fremad. Hvis man bare trykker på space, så står man bare heroppe lige op i luften. Så fremad på W og tryk på space. Og så hopper jeg lige lidt her. Den skal ikke være så høj, den her. Oh. Der kunne I se, at jeg slog mig lidt. Der forsvandt noget af mit hjerte dernede. Hjerte, det er, hvor meget energi jeg har, liv jeg har. Når det er helt nede på 0, så dør jeg. Det vil sige, at man lever op igen, men man mister alle sine ting, og dem skal man ud og hente igen inden for 5 minutter, tror jeg det er. Ved siden af hjerteren, der er der sådan noget sult bare. Det er sådan nogle lammekoteletter, ligner det. Når det er helt fyldt ud, så kører ens hjerte op igen. Men mangler man noget mad, er man sulten, så får man ikke ekstra liv igen. Så man skal altid huske lige at få noget at spise. Grunden til at lave den her, det er fordi, som sagt, vi blev født her. Og det, ja, man kan lave alt, hvad man vil. Man behøver selv ikke lave noget. Men hvis man senere i spillet laver et kompas, så vil den pege på det her punkt her. Lige meget, hvor meget du går rundt om, så vil den pege lige her. Og det er jo meget rart at vide, hvor ens kompas peger hen, når man har et kompas. Ellers kan man rigtig bruge den til noget. Når man har lavet kryds, eller kors, eller markeret, der hvor man blev født. Shhh, jeg snakker. Så går man hen til et træ. Vi har et her. Og så højre, det er lige meget, om man har noget i hånden, eller ikke har noget i hånden her. Så holder man bare knappen inde. Indtil der falder sådan en træklump ud. Og samler man op. Og det gør vi lige med hele træet her.
Det var da irriterende, som de larmer, de dyr der. Det er ikke sikkert, vi kan bo her. Hvad er det, der står larmer sådan? Det er den der kylling. Kom op af det vand. Nu kan se, nu kan jeg ikke nå derop. Fordi det, man kan jo ikke bare nå uendelig langt. Man har jo, som I kan se, små arme. Men det er derfor, jeg har lavet den her stå her. Jeg ikke tog den til at starte med. Så kan man lige hoppe derop, og så kan man lige nå lige en tand højere igen. Nu er det et højt træ, det her. I kan se, der er nogle, der de er forskellige højder. Det er sådan et træ. Jeg vil gerne have den der op. I kan se, bladene begynder lige stille og forsvinde, men jeg kan godt lide at tage den der i midten også. Så jeg stiller lige noget jord her. Hopper og stiller noget jord. Så kan jeg lige nå derop også. Sådan. Og så graver jeg den væk. Og den her væk. Yes. Og jeg kan se, der falder sådan her ned. Det er små stiklinger fra træerne, som man kan så igen, så vi kan faktisk så et helt nyt træ. Og lige nu er det jo ikke så vigtigt, for der er masser af træer her, men var man nu et sted, hvor der ikke rigtig var nogen træer, så er det jo rimelig vigtigt at få sået den her igen. Oh, der var en lille grotte der. Det er perfekt. Åh. Stiller lige en gang. Sådan. Så på et tidspunkt vokser de så store, og så kan man hugge dem ned også. Og I kan se, de bliver ved med at falde ned her, efterhånden som bladene lige så stille går i stykker derop. Man kan jo også godt slå dem i stykker selv, hvis man kan nå. Og I kan se, der er rigtig mange ting herinde, og jeg skal nok komme til at forklare dem alle sammen, men jeg kan ikke nå lige det hele nu, så jeg tror, jeg vil stoppe den første video her, og så vil jeg fortsætte herfra i den næste video, hvor jeg vil fortælle, hvad man gør, når man har hugget noget træ. Så vi ses igen. Hej hej.